lidt smule, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvad han Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører for Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Christian Sørensen, desværre kun 1-1 her for bane 2. Hvordan er følelsen efter slutfløjt? Ah, den er selvfølgelig rigtig bitter. Jeg synes ikke, vi spiller vores bedste kamp. Altså, jeg synes, at der er perioder, hvor vi både bliver lidt for lange og mangler lidt kvalitet, og sådan. Så på den måde er der stadig noget at hente fra sådan at lave en toppræstation. Men det er klart, når det er sagt, så der får vi et mål annulleret og rammer stolperne 4 gange. Så på den måde ærger man sig en del over resultatet lige nu, at vi kommer herfra med 1-1, og så alligevel formår at kreere det, der vel er nok til at vinde sådan en kamp der. Og det gør lidt ondt. Det er lidt en tom fornemmelse, vi står med. Ja, jeg synes egentlig, vi har chancerne. Og for at spille os frem til de ting, der skal gøre, at vi vinder kampen i dag. Så det er en tom fornemmelse, man står med. Du scorer også et forløsende mål, der meget, meget hurtigt bliver underkendt. Kan du lidt tage os igennem det her mål? Jamen, jeg får bolden ude i venstre side, og spiller den ind til Marinus, som chipper den tilbage til mig. Og så driver jeg igennem feltet og får lagt bolden i mål. Og så tror jeg, vi har scoret, og så fløjter dommeren lige pludselig. Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad han fløjter for. Det virker underligt. Vi ved jo også fra 17, at Bertram han har nogle kvaliteter på bolden, altså, og kan give os noget der og sætte spillet op. Så det er jo det spændende, om vi kan få bragt det ind i forhold til at spille 19, og det kunne vi i dag. Det vi er lige så glade for, det er den måde, han indgår i holdet på og arbejder rigtig godt sammen med gruppen. Det er en kamp, der er lidt anderledes måske for ham at spille, fordi det er et fysisk stærkt hold, og det er et hold, der spiller mange lange bolde. Så på den måde, der var det godt at se, at han også kunne spille det spil, selv mod nogen, der var store. Altså, jeg spillede lidt mere op sidste år, hvor jeg ligesom fik en forsmag på det. Men i år, så forhåbentlig planen, at det skal være her, hvis jeg gør mig kampdygtig og god nok. Men det er klart det, jeg går efter. Jeg synes, at jeg har noget at bidrage med på holdet. Det er mest det uden bolden lige nu, og det der med at fungere som en del af holdet, vi arbejder på. Så. Og så går Chirante desværre ud i midten af første halvleg. Har du nogen status på ham? Jamen, jeg tror desværre, det er et par uger, han er ude. Det lignede noget fiber i noget lyske baglår. Desværre, det var meget tydeligt, at det kom lige midt i sprinten, og den ligesom poppede der, og lige nu er han selvfølgelig både lidt hævet og kan ikke gå, og så der venter nok en lidt længere pause, desværre. Og her til sidst, har du nogle ord på Egidius? Han begynder at blive en meget, meget fast del af truppen, og jeg kan se, hvor meget han kan betyde for truppen. Jamen, vi har jo en plan omkring de her U20-spillere. Det gælder både Jonathan, der er med, og Yusuf og Kvistgaard osv. At det selvfølgelig er vigtigt at give dem nogle kampe også. Og lige nu har Jonathan stået 2 kampe for os, og det er vigtigt for hans udvikling, at han både får den der hverdag med førsteholdet, og samtidig står 19 kampen, ligesom Silas, så får trænet lidt med førsteholdet. Og vi ved, at vi har nogle rigtig dygtige målmænd, og det viser Jonathan i dag, og det gjorde han også sidste weekend. Og Silas har vist det nogle af de kampe, han også har været med. Og Frederik er, som vi også har hentet, supplerer det der målmandsteam rigtig fornemt. Perfekt. Tusind tak. Selvfølgelig.